Jeppe Jonasson, det var din første turneringskamp for Skanderborg håndbold, efter du var skiftet fra CMS Ringsted på den anden side af bæltet. Ja. Foran med 3 ved pausen, og så alligevel tage med 5 mål hernede i Kolding. Hvad sidder du for nogle tanker nu? Super ærgerligt først og fremmest, synes jeg. Jeg synes, vi spiller en rigtig god første halvleg på mange parametre. Vi får gjort mange ting, vi har snakket om. Lidt samme følelse, vi har efter kampen mod Sønderjyske. Vi får vi brugt pausen fint, men vi kommer bare ikke ordentligt ud, synes jeg. Vi tager 4-0 de første 3,5. Og det bliver for dyre, og så bliver det på Koldings præmisser igen. I første halvleg er der meget på vores præmisser. Det går godt op, synes jeg, spiller rigtig klogt i angrebet. Og i anden halvleg bliver lidt for brint til tider. Synes jeg egentlig igen, vi spiller en fin angrebskamp, men vi får simpelthen ikke ramt nok i forsvaret. Der er skytter for lov både at krydse og spille stregen, og så spiller de en lille smule bredere i anden halvleg, og det får vi ikke rigtig dæmmet op for, så desværre tager vi uden 5 i dag. Vi må jo desværre stille op med et helt nyt midterforsvar, efter Bizarre, han gik i stykker her i opstarten. Og du er mand, der står inde i centrum og skal prøve at binde det nye forsvar sammen. Hvad er det for nogle udfordringer, det giver sådan med en af nye folk omkring dig? Jamen, der er noget kommunikation først og fremmest, men det synes jeg egentlig, det er vi kommet over. Jeg synes egentlig, det kendetegn igen i dag, det bliver rigtig meget at putte til stregen og krydse det, som vi har problemer med, lidt som nogle træningskampen også, især stregspillet. Vi får ikke dem ordentligt nok op for det. Vi tager den fysiske kamp, og så synes jeg også, at Kolding spiller godt den her vej. De har rigtig mange gode kryds, og de rammer os bredt i banen, hvor vi egentlig helst ikke vil rammes. Ja, det er sgu lidt ærgerligt, synes jeg. Ærgerligt, men vi bliver jo nødt til at kigge fremad. Ja. Hvad er det for en fornemmelse, du står med? Er der point i det her hold her? Ja, helt bestemt. Der er gået cirka 5 minutter efter kampen, og så giver vi håndslag på. Ja, på lørdag, så skal den altså have fuld smad, så skal vi på tavlen. Og vi glæder os allerede nu helt vildt til at spille på lørdag. Vi skal lige have sunket den her, men jeg er sikker på, at når vi møder til træning igen på fredag, så er vi toptrimmet og klar til at give den en ordentlig skærlig morgenbørn.